I dag der kan man støtte velgørenhed på mange måder, og rigtig mange firmaer er begyndt at lave ting også til børn, der støtter. Godmorgen og velkommen til dig, Katrine Rov. Det er jo sådan, at flere firmaer efterhånden giver en del af det beløb, som man betaler for et produkt til velgørenhed. Hvor udbredt er det her? Det er efterhånden rimelig udbredt, og flere laver samarbejder enten med hjælpeorganisationer eller har fundet en egen lille støttesag, en børnehjem eller sådan noget, hvor de vælger, at deres penge skal gå til. Så det er rimelig udbredt, og det er den måde, designerne har til at kunne bruge, altså gøre noget arbejde og få det ud. Lægger de flere penge oven i prisen så? Nej, det koster egentlig det samme. Det er egentlig bare på den måde, at de kan sige, at overskuddet fra, i stedet for at det går til dem selv, så går det egentlig bare til en god sag på det enkelte produkt. Ikke? Okay, du har taget en lang række produkter med, som støtter velgørende formål. Skal vi ikke bare starte her fra enden af ved malebøgerne? Det er malebøger. Den første her er af en malebog, som støtter de danske hospitalsklovne. Jeg mener, det er 37 eller sådan noget. Danske kunstnere, danske kendte, som har tegnet en tegning i, og det er blevet til en hel malebog, og hele beløbet går. Den koster 100 kroner. Altså fuldstændig som en normal malebog vil være, så har forskellige kunstnere og kendte mennesker lavet en tegning, som man så kan fylde ud, den helt klassiske Og den er 100 eller 100 kroner, det er en super god gaveidé, synes jeg. Ja. Og fint, meget, meget fint kreativ. Og lidt det samme er det her. De to malebøger her efterhånden blev lidt en klassiker. Mm-hmm. De er fra Røde Kors. Den ene med 66, og den anden her er med nogle 80 nordiske kunstnere, som har lige sådan lavet tegninger. Og det er lidt anderledes end almindelige malebøger. Der er en historie bagved, og igen, det er til et rigtig godt formål. Ja. Så har vi også nogle andre ting, som du har liggende på bordet, nemlig en pude. Skal vi starte med den her? Ja. Puden, den er fra det danske børnebrand, der hedder Soft Gallery, som laver tøj og accessory til børn. De har faktisk, nu har jeg lige sådan pude med fra dem i dag, men det er faktisk alle deres produkter, der går en lille procentdel af det går til et børnehjem i Indien. Ja. De har valgt at samarbejde med et børnehjem, hvor der bor piger, og det er for, at de kan få uddannelse og skolegang og sådan noget. Fantastisk. Ja. Et andet projekt, som støtter noget i Indien, det er stofblærende der. Mm. Det er Nora Nora, som har lavet et samarbejde med SOS Børnebyerne. Og det er en lille by i Indien faktisk, og det er håndtegnet af børnene i byen. Og det er sådan en sampakke med 3 stofblærer for 99 kroner. Det er jo meget sødt, ikke? Ja. Altså det er nærmest til børn fra børn. Ja, præcis. Ja. Og jeg synes, det der er meget skønt, det der med, at netop at til børn kan man, at det ikke kun en klassisk t-shirt, som man ofte ser til voksne. Det er nemlig også legetøj og sådan. Det er ret fint. Det er det. Og apropos legetøj. Ja. De to optimister her, dem man kender med fjeder her, optimisten har lavet samarbejde med også med hospitalsklovene og blevet hovedsponsor på dem. Og udover at en del af overskuddet går til dem, så støtter de også med kontantbeløb, og alle indlagte børn får faktisk også en optimist, hvis de er indlagt i længere tid. Så jeg synes, det er fint. Det er på flere planer. Ja. Ja. Og en anden slags dukker er faktisk de her, som er Dansk Røde Kors, som har sådan nogle nørkledamer, som de kalder dem. Mm. Pensionerede strikkedamer, som synes, det er hyggeligt at sidde og strikke, som håndstrikker de her. Så alle dukker er unikke. De koster 100 kroner. Hedder Dukkeliv. Og alle 100 kroner går til Røde Kors. Går de fleste af de her ting ubeskåret til? Ja, altså enten er det hele fulde beløb, eller overskuddet af det. Der er selvfølgelig også ofte nogle produktionsomkostninger, netop som sagt med Soft Gallery. Mm. Så er det en del af alle produkterne. Så det er lidt forskelligt, men jeg vil sige, de har hjertet på det rigtige sted. Det har de i hvert fald. Mm. Skal vi tage de sjove gummistøvler? Sjove gummistøvler her, ja. Det er for det danske skomærke, der hedder Biskov, som er kendt for at lave rigtig gode børnesko, og også faktisk have gummistøvler. Det er første år, de har lavet et samarbejde med, hvor de støtter et børnehjem i Honduras. Det her er tigerprint og leopardprint, som jo er hot med dyreprint, og de koster 300 kroner at få. De er lige kommet i butikkerne nu her. Super. Armbåndene hernede. Mm. Er rigtig, rigtig fine. De tager dem lige op og lægger dem. De kan være lidt svære at se. De er lidt svære at se. Det er en dansk guldsmed, der hedder Tine Lindhardt, som har lavet de her armbånd, der hedder Skjoldet. Mm. Den kan dreje rundt, den der inde i midten, og det støtter Børnecancerfonden. Det er faktisk tænkt som et armbånd til voksne. De får sådan både til kvinder og mænd, men jeg synes, fordi som sagt, det støtter Børnecancerfonden, og det er sølv. Jeg synes sagtens, at børn kan bruge det også. Det koster 395 kroner, så prismæssigt er det også dermed, at børnene også kan gå med det. Ikke? Det er det. Mm. Og så til t-shirtsene. Så har vi t-shirts. De her er fra et dansk mærke, der hedder Frivoli, som har lavet den her Who Cares I Do. En t-shirt, der støtter børnehjælpsdagen.
Og nu tænker jeg lige, om det er det rigtige, jeg siger. det tror jeg, det er. Ja. Og de støtter anbragte børn i Danmark, og for at de får en god oplevelse og sådan noget. Og de koster 150 kroner at få sin en dreng- og en pigeversion, og de fås faktisk også til kvinder, hvor der er noget blomstermotiv indover os, ja. men samme tekst. Ja. Det danske børnetøjsmærke Miniature har lavet i samarbejde med Red Barnet en t-shirt, der hedder Hands Up for Friendship, som gør et stort stykke arbejde mod mobning i Danmark. Så også er en rigtig vigtig sag at ja, og støtte. Ja. Og den sidste t-shirt hedder React Now, som er det danske firma, der hedder Lollys Laundry, lavede sidste år både til en kampagne for både til voksne og til børn, hvor de har fokus på, at det, altså, selvom man ikke lige hører om katastrofer rundt omkring i udlandet, ja. så er der stadig nogen, der har brug for hjælp i Afrika, så og også derfor med motivet med Afrika. Ikke? Og hvad ved du sådan omkring, hvor godt det går? Er det en kurve, der er på vej op, det her med at støtte på den her måde? Ja, det synes jeg. Man ser det lidt, det boomer sådan, altså jeg synes for 5-10 år siden, eller 5-7 år siden, eller sådan noget, der så man det rigtig meget også i voksenbilledet, så var det næsten alle, der lavede et produkt. Så har den været sådan lidt nedadgående. Så har der nogen vælger også bare at sige, vi har simpelthen ikke tid til at lave produkt, vi skyder bare nogle penge efter noget velgørenhed. Men jeg synes, nu har det egentlig fundet sådan meget godt leje, at også det der med, at folk vælger en mærkesag, som de, der betyder noget for dem selv, netop enten altså børnecancerfond, hvis der er nogen, de har tæt ind på livet. Eller, ja. Altså. Og så synes jeg også, det er meget skønt, måske, at nogle gange, at det er børn, der laver til andre børn. Ja. Det er en ret sød tanke. Lige præcis. Ja. Tusind tak, Katrine, fordi du kom forbi i dag. Og nu er der altså ikke nogen undskyldning for ikke at støtte et godt formål, og du kan se mere information om de her ting inde på vores forhandlerliste på GoTV2.